Hej, jeg vil fortælle lidt videre om molekyler. Lige for at ridse lidt op. Molekyler er opbygget af ikke-metaller, opdeles i organiske og uorganiske molekyler, navngives efter de to forskellige systemer. De uorganiske molekyler skal ende på ID, og man kan også sige, at der er en tredje. Molekyler, der er rene grundstoffer, har ikke endelsen på ID. Det snakkede jeg lidt om på den sidste video. En anden ting er også, at molekyler er bundet sammen med det, vi kalder kovalente bindinger, som også er kaldet elektronparbindinger. Lad os prøve at kigge lidt på det her. Først, hvordan dannes molekyler? Hvordan kan det være, at de her ikke-metaller, de overhovedet vil binde sammen i det, vi kalder for molekyler? Og der skal vi ind og have fat i ædelgasringen. Fordi at hvis vi har hydrogen, som står i første hovedgruppe, har en elektron i yderste skal, så vil den gerne ligne helium, som jo er en ædelgas og har 2 elektroner i yderste skal. Så hydrogen her vil reagere med et andet hydrogenatom, og de vil gå sammen, således at de deles om et elektronpar. Jeg vil også sige, at de to kerner her, det symboliserer de to kerner, de kommer så tæt på hinanden, at der sker et overlap i deres elektronskyer. To elektroner vil altså kunne bevæge sig rundt om begge kerner, og hydrogenatomerne synes, at okay, vi ligner helium sådan nogenlunde, selvom vi ikke gør det hele tiden. Der er 3 måder at opskrive molekyler på. Man kan gøre det ved en simpel molekylform. Der skriver man sådan set bare, hvor mange der er i grundstofferne. Altså grundstoffet, hvor mange der er, det næste grundstof, hvor mange der er. Nu har vi dihydrogen, så det er meget simpelt. Det er bare et H2. Hvis man skulle tegne det i en elektronprikform, så tegner man elektronerne som kryds og bolle. I dihydrogen, så er der altså 2 elektroner i alt. Og bollen symboliserer elektronen for den ene, og krydset symboliserer elektronen for det andet hydrogenatom. Man kan også gøre det som strukturform. Her der laver man sådan et elektronpar som en streg. Og stregen den symboliserer altså en kovalent binding. Fordi man kalder det her sådan, når at atomerne går sammen for at dele som elektroner, så kalder man det her for en kovalent binding eller en elektronparbinding. Der er en kovalent binding her, eller en elektronparbinding i dihydrogen. Læg mærke til, at molekylformen kan man ikke se bindingerne i selve formen. Det kan man, når man skriver elektronprikformen op, eller strukturformen op. Når vi skriver elektronprikformen op, så tegner vi kun de elektroner, som er i yderste skal. Her er et eksempel på det stof, vi kalder metan. Metan er et organisk molekyle, derfor en lidt anderledes navngivning, som vi skal lære om senere. Ved metan, der har vi altså carbonatom. Det har 4 elektroner. Læg mærke til, at der er 4 sorte prikker rundt om. Det vil gerne ligne neon. Lad os lige se, om vi kan finde det periodesystem her. Så vi har carbon her. Det vil gerne ligne neon som en ædelgas. Og det vil sige, at det mangler 4 elektroner, for neon står i hovedgruppe 8, har altså 8 elektroner i skal. Carbon mangler altså 4 elektroner for at ligne neon. Og for at det skal gøre det, så laver det altså 4 kovalente bindinger med 4 hydrogenatomer. Og det ser vi her. Hydrogen står i første hovedgruppe. Vores ædelgasregel siger, at den vil gerne ligne helium her, som har 2 elektroner i skal. Altså hydrogen skal bare have en ekstra. Man kan sige, hvorfor står helium, hvorfor man satte det i hovedgruppe 8, når den kun har 2 elektroner i skal. Det er jo en undtagelse for reglen. Sådan er det bare, det er en undtagelse for reglen. Hovedgruppe 8, det er jo fordi alle de andre ædelgasser har 8 elektroner i skal. Men helium er altså også en ædelgas, selvom den kun har 2 elektroner. Det er fordi den kun bruger den inderste skal
altså den står i første periode, der kan kun være 2 elektroner, og der har den altså også en lavere energi. Helium er et meget fint, stabilt molekyle, der ikke vil lave kovalente bindinger eller binde sig på nogen måder med andre atomer. Nå, tilbage til metan. Carbon har 4 elektroner, vil gerne have 8. Derfor så låner den en elektron for 4 hydrogenatomer. Og det er det, vi ser her. Hydrogen vil gerne låne sin elektron ud, fordi så låner den også en af carbon. Der bliver altså lavet 4 kovalente bindinger. Hvis vi bygger metanmolekyler op på den her måde med et carbon i midten og 4 hydrogenatomer rundt om, så ser vi altså, at carbon får sine 8 elektroner, som den gerne vil have. Hver hydrogenatom får 2 elektroner, som de gerne vil have. Ammoniak her består af nitrogen og 3 hydrogenatomer. Vi ser nitrogen, står altså i 5. hovedgruppe, har 5 elektroner yderste skal. Den mangler altså 3 for at ligne en ædelgas. Hvad gør den? Den laver selvfølgelig 3 kovalente bindinger med hydrogenatomer her. Men det kunne også være med alt muligt andet. Men i ammoniak er det hydrogenatomer. Igen, hydrogen vil gerne låne dens elektron ud, for så låner den nemlig en af ammoniak, og så ligner den helium og får fyldt oktetrin. Til sidst har vi eksemplet med vand. Metan, ammoniak og vand har en struktur, som vi kalder tetraedisk. En tetraedisk struktur får man, hvis man laver sådan en trekantet pyramide her af tændstikker. Og hernede i den her figur er den tegnet, hvorfor er det en tetraedisk figur. Man kan se, at de har lagt den der trekant ind over selve opbygningen af molekylet. Så vi har sædet her i midten, og så kan vi se, at vi har horene ud til siden. Det, der gør, at ammoniak og vand også er tetraedisk opbygget, er, at det har frie elektronpar. Vi prøver at se heroppe. Ammoniak har et frit elektronpar her. Oxygen, nitrogen i ammoniak har et frit elektronpar. Oxygen i vand har 2 frie elektronpar. De fylder noget, og de frastøder de andre elektroner, som er i bindingerne her. Så derfor så gør det altså, at både vand og ammoniak bliver tetraedisk opbygget, som vi ses her. Her ses det på sådan en model, der skriver de, hvor stor er vinklen her. Hernede har man sådan prøvet at lave en model med noget elektrontæthed. Og her er nogle modeller for molekylebyggesæt, som vi også arbejder med. Og der kan vi så se, at den der vinkling betyder, at det er tetraedisk opbygget. Vi kan jo ikke se på ammoniak, at den tetraedisk kilde, for der skulle være en tand op her, og vand, der skulle være 2 tænder ud. Men vi ved det, fordi vi kan se, at de er vinklede, de her bindinger. Så det var det.